Well, jeg havde aldrig nogensinde troet, at den her video skulle blive en realitet. Min første Fortnite-video of all time. Og i den anledning har jeg valgt at tage min lillebror med. Så er det her, man. Ja, han laver sådan en Fortnite til, hvad hedder det, montage noget på hans YouTube-kanal. Så hvis jeg har lyst til at se det, tjek det ud, så er der link til hans kanal i beskrivelsen. Det er faktisk decent, han laver nogle fede clips og så videre. Det er altså sådan i dag, jeg har personligt aldrig med få undtagelser spillet Fortnite. Jeg har spillet en lille smule, I kan selvfølgelig se, at jeg er level 6, fordi jeg tror, jeg spillede sådan måske 3-4 games denne sæson, og så måske spillet i alt sådan 10 games andre sæson. Altså det er sådan virkelig lidt Fortnite. Jeg har spillet virkelig, virkelig lidt, fordi jeg ikke generelt er stor fan af spillet. Men jeg tænker, jeg vil give det en chance. Grunden til, at jeg ikke er stor fan af det, det er generelt bare, fordi jeg er fucking dårlig til det, og ikke kan finde ud af det. Så i dag har jeg taget min lillebror med, for at han kan lære mig at spille spillet. Jeg har aldrig, som sagt, nogensinde troet, at jeg skulle komme til at lave en Fortnite-video på min kanal, men det skal siges, i løbet af de sidste par måneder, hvor jeg har uploadet videoer på min kanal, har næsten alle kommentarer bare været Fortnite-video, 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 og langt om længe, så er den her så i dag. Tilfreds? By the way, inden vi hopper helt ind i det, så skal jeg lige sige, ja, jeg ved godt, mit webcam sidder et utroligt dumt sæde. Jeg har vildt placeret det direkte oppe i højre hjørne, så det blokerer fuldstændig for minimappet. Det vil sige, at i de samtlige games, I kommer til at se nu her, så kan I altså ikke se minimappet oppe i højre hjørne, fordi jeg er en fucking derp, der ikke kan finde ud af at fjerne mit webcam. Professionel YouTuber, eller noget. Så det beklager jeg på forhånd. Jeg skal nok gøre det bedre til næste gang, men ja, nyd videoen. Men jeg tænker altså om ikke andet, at vi bare skal prøve at hoppe ind i et game, og så lade min lillebror sidde og coach mig ved siden af imens. Er det ikke bare så, man skal gøre det, fast? Du skal bare hoppe, hver eneste gang du har en shotgun, du skal bare hoppe hele tiden. Hele tiden hoppe, fordi så er det svært for modstanderen at ramme dig. Hver eneste gang jeg ser nogen, der spiller med fucking shotgun, det eneste de gør, det er bare, at de gør sådan her og bare plukker mig. Eller de kommer helt vejen op fra, hopper ned i hovedet på mig og one-shotter mig. Bare skidt tit. Nå, hvor skal vi lande hen? Jeg vil sige, måske lidt low-key sted, jeg ved ikke. Bare lande dusty eller sådan noget. Dusty? Her? Ja, bare land der. Okay, by the way, jeg ved ikke rigtig om optagelsen lækker, fordi jeg har ikke lige sat indstillingen så godt op. Professionel YouTuber! Men hvis det ikke er så godt her, så må jeg lige gøre det bedre til næste game, jeg skal ind og spille i hvert fald. Men nu prøver vi bare lige her. Vi lander cirka her, og jeg har min lillebror til at coache mig. Det skal jeg sige, at min lillebror faktisk selvom jeg ikke er meget for at indrømme det, så er min lillebror faktisk ret god til spillet. Tak. Så. Oh well. Jeg kan ikke se, om der er nogen. Jeg tror, jeg er den eneste. Det ligner den eneste, der er så for at lande, hvor der er våben. Ja, det, tak. Der er en pump. Okay, easy. Ja, kom nu. Og så sæt, sådan der, og så bytte om. Oh shit, der er ingen anden, close. Okay. Så, det skete lige. Hvad skulle jeg gøre, der var to? Jamen, du skulle da bare hoppe, du glemte at bevæge dig. Nej, jeg glemte faktisk at hoppe. Oh well. Det eneste tip, jeg har siddet og givet mig selv lige inden, det var, at jeg skulle nå at hoppe, mens jeg skyder med shotgun. Hvad gør jeg, når jeg har en shotgun? Står fuldstændig stille. Jeg fik stress. Jeg skulle også bare lige varme op, jo. Anden gang er lykkens gang, ikke? Er det, man siger? No. Okay, Lukas. Nu tænker jeg, at du lader Paradise Palms, det ligger nede i højre hjørne. Helt nede i højre hjørne. Paradise Palms, okay. Ja. Let's fucking go. Kan ikke? Er det lige her? Jo, det ville jeg faktisk også synes, at det var bedre. Ja, du kan se, der en. Kan jeg det? Oh shit. Jeg kan høre en. Oh shit. Ja, ses. Fuck. Oh fuck, han har et våben. Løb ind for at få et våben. Du kan hoppe mellem dem der til den anden, lige igennem det der vindue. Og der er smoke, der er smoke. Oh shit. Oh, kom hurtigt væk fra smoke. Og så jeg åbner den her dør, og så løb foran dig. Nå, han til lige med kist. Hey, der er skud! Jeg kan kaste skudene på ham. Og for fuck's sake. This is it. Alright, Lukas. To gange har du ladet mig i stikken med det, vi skulle lande. Hvor lander du den her gang? Til det, der er ikke så mange aldrig, så. Jeg tror, du skal tage Lazy Links. Lazy Links? Ja, der plejer jeg nærmest aldrig at finde nogen. 12 seconds later. Ja, okay, der er et par slykker. Ja, nu snakker vi. Husk, at mens du tager en shield, så tit dukker der og sådan noget. Ja, det vil jeg godt. Skal jeg bare camp? Kan man ikke camp? Jo, camp bagved den der. Nej, ikke noget. Der er en chest her. Jeg kan høre det. Ja, var den. Hold da op. Er det en check? Hold da op. Okay, nu vinder vi det her game. Klip det! Just stop it. Stop. No. Just stop it. Oh, der er sgu da. Der er nu en chest.
Du skal bare bygge en trappe op. Okay. Så skal du lige høre, om den er deroppe. Det kan du høre. Jamen, den er til venstre. Herop. Whoop! Oj, okay. Web til pro Fortnite-spiller lige der. Åh, det var mig selv, jeg kunne høre. Okay. Jeg kunne høre en løb, så jeg stoppede op, så det bare mig selv. Der lå en simpelthen, okay. Den ligger bag deroppe, til venstre. Ah. Kan du se, Lukas? Tak. Og det er ikke mig, der har briller. Au. Der. Her? Ja. Okay. Og så, ja, der. Ja, ja. Og så gulv. Og så... Hvor var det ikke? Oh, shit! He's one shot, dude. Byg den væk foran dig. Nej, men jeg nakker ham. Så easy. Så kommer tror han er noget ham der. Seriøst, hvor fanden? Jeg aner ikke, hvordan der er fucking... Ødelæg den der væk. Og så ødelæg det der tag. Den skulle gerne være der eller andet sted. Åh, her. Jeg kan høre den her. Eller, what the hell? Nej, prøv at gå tilbage. Der er noget bag ved dig. Her? Der er noget tag der. Prøv det. Ja, det er herinde. Yes, sir. Easy. Det er noget medkit. Flask ud. Jeg vil faktisk sige, at den der submachine gun der, den burde nok tage i stedet, hvor den anden SMG, den er virkelig god den der. Okay. Easy. Se, jeg er top 31. Flip det. Jeg vil. Åh, oh, det var mening. Well, jeg er sådan set inde i zonen. Shady. Skal jeg tage den? I stedet for... Oh, shit! Jeg fik et chok. Shit. Top 30. Og jeg fik en dead kill. I'll take it. Jamen det gik sådan... Det gik okay. I hvert fald, jeg tænker, at det vi gør nu, det er, at min lillebror han spiller på PlayStation, så han hopper lige ind på sin egen PlayStation inde ved siden af, så joiner vi lige sådan en lille party, fælles party herinde på Fortnite, hvor vi lige kan snakke sammen, og så tager vi sgu lige et game sammen og ser, hvor meget han faktisk kan carry en fucking noob som mig. Prøv lige at teste, hvordan din lyd er. Okay, så jeg bare lige sige et andet. Hej. Bare lige sige en sætning. Sig, hvad du hedder eller sådan noget. Jeg hedder Lukas, jeg er mega lækker. Det er grøn. Okay, så vi kan se her, så har vi altså min lillebror med i et party, og ja, min lillebror er sådan en lille kid, der bruger 5 milliarder kroner på skins og emotes og på gliders og på pickaxes og på alt det der. Ikke også, Lukas? Ja. Så han har alle mulige sindssyge skins og emotes og danse og... Ja. Ja, og, men I skal ikke lige tage jer, at jeg ikke har bagpas. Jeg har bare ikke lige nogen penge til det. Lille kid struggles. Anyways, lad os op ind i et game. Lad os få lige se, hvor mange fans jeg får på grund af mit skin. Hold nu kæft, Lukas. Fordi det er mega rare. Hold nu kæft. Hvor lander vi henne? Vi lander sgu lazy links. Okay. Nu skal det er dig, der er party leader, så nu, spil, nu er det jo, nu er der jo mange på computer. Oh, okay. Det er bare jeg skal nok afplay dem alle sammen. Du skal nok carry. Ja. Yeah. A few moments later. Shit, han har våben nu. Oh nej, Lukas. Nej, Lukas. Det var dig, der skulle carry, goddammit. Det er dig, der skal carry, og så dør du som den første. For fuck's sake. Vi starter stille og roligt ud, og jeg giver dem en chance. Jesus Christ. Jeg kommer og redder dig. Eller det er for sent, men jeg kommer og tager hævn. Oh shit! Nej! Jeg fik ham næsten. So close. Oh well. Not. Kom igen, Lukas. Ja, vi prøver lige at gøre. Fuck, den skyder langsomt, den her. Var det et dab, jeg så? Ikke noget. Vi bliver nødt til at stoppe den video her, vi kan ikke. Ja, slut. Så Lukas, this is the moment. Okay, den her gang, så tænker jeg, at du bestemmer, hvor vi lander. Okay, så tager vi til Retail Row. Så er det nu, Lukas. Nu flækker vi dem. Ja. Uden chest. Har du fundet noget, Lukas? Bare lidt standard shotgun af, og ligger sådan en pump til dig her, hvis det er det. Og så har jeg 5 bandages der. Tak. Der er en her. Er der en? Der er jeg kan høre en. Han er ovenpå øren, ikke? Okay, du bygger bare Lukas. Og han er lige hernede.
Nægter han ned. Fucking dømmakker. En fucking sniper. Den vil jeg lige prøve. Jeg er pro-forboy i CSGO nemlig. Dude, som I sagde. Okay, come on. Nej, det gjorde jeg ikke. Oh my god. Oh my god. Oh, jeg kan se en lige hernede. Han løber mod vest. Han er ikke ramt. Der er en anden, der skyder efter ham. Den anden står på taget over mod 240. Han har været ned. Han har været ned. Så tror jeg, at jeg tager hans bag igen. Det giver ikke så godt med den op der. Oh, han står op på sin bygning nu, Lukas. Mod 200, mod vest. Han står og skyder efter mig. Hans mate er der også. Han ene har været ned, Lukas. Jeg gjorde en af dem low. Okay, den anden er også low. Han er ramt. De begge to har været ned. Jeg har ikke noget materiale. Oh shit. Jeg kan godt bruge lidt hjælp. Jeg kommer. Fuck. Jeg har materiale, men jeg kan ikke finde noget at bygge. Jeg prøver at løbe rundt om. Ja, de er her. Er de her? De launchpadder. Nej, baby. Oh, baby. Nice. Der er flere nu. Oh, er det dem? Nej, det er dig. De kommer nu. Jeg ved ikke, hvor de er henne. De er ovenpå her. Skal du please dække mig? Ja, herinde, Lukas. Det er en ned, Lukas. Nice, jeg kommer. Jeg har... Oh, han står herinde. Hans mate står herinde. Jeg har lige nakket ham. Hans mate står stadigvæk. Ja, jeg har set ham. Så er der fest. Jeg er ikke nummer 3. Han er ned. Nej, tager jo den der. Har du nogle AR-skud, Lukas? Ja. Hvor mange har du? Jeg har 20. Okay, kom ind. Hvordan kommer jeg ind? Jeg ved ikke, om jeg kan lave en dør. Det kunne du ikke finde ud af. Oh well, det gik sgu da sådan. Okay, hvor mange kills har du, Lukas? Ja, vi begge har 2. Fedt, easy. Nej, skal vi have videre? Vi sådan... Yep. Jeg skal lige have farmet nogle mats. Jeg har ikke nok skill. Hvor mange er lige et af dem, jeg har. Vi mangler bare for noget shield til dig i hvert fald. Ja. Der er en chest her. Der ligger en kiste her. Ja. Er klar med 1-2-3 big shield? Big shield? Når jeg er Mads, ja. Du skal jo lige sige til dine fans, at når jeg livestreamer, så skal det gå vildt. Han er kæft. Jeg har givet din kanal et shoutout. Det var være nok. Okay. Husk, at de store træer her, der er ikke så godt at udlægge dem helt. Okay. Der er en kiste herinde. Jeg tror sgu ikke lige, at vi må fat på den kiste, fordi det er den der, man skal... Der er 100.000. Så lad os komme i gang. Jeg synes, jeg har siddet rigtig lang tid. Ja, lad os komme i gang. Der ligger alt andet herovre. Jeg ved ikke, om det er shield. Jo, det er det sgu. Er det det? Jeg ved ikke, om det er. Nej, er det er Porter Ford. Er det sådan en, man kan lave et fort med? På kasten. Okay. Prøv at se. Oh shit. Så kan det være, rent faktisk kan finde noget at bygge. Hvad for, der er nogen, der er krig et eller andet sted? Jamen, er det ikke mod vest? Jeg har set nogen. Koordinater 75 E. Jeg kan godt se det. No! Jeg ramte ham. Jeg er nede. Bagfra, Lukas. Bagfra. Lol, jeg fucking hittede ham. Jeg ved ikke lige, hvad der sker med min trappe, hvorfor de vendte sådan. Jeg bygger så op til dig nu, der er 2. Jeg har ikke smart materiale til det her. Wow. No. Kom igen, Lukas. Du var også en ved to. Der er ikke så meget at gøre der. Jamen, vi kommer til top 10. Fuck sake. Okay, det var decent. Lidt ærgerligt, vi bliver nakket. Jeg blev one-shotted bagfra, mens jeg stod og skød på ham den anden. Jeg ramte ham der for 44, så han var næsten død. Og så kommer der bare 2 bøjser bagfra. Det var virkelig sindssygt. Dem, der var foran os, jeg prøvede for sjov at skyde efter en, og så ramte jeg ham. Shit. Ja, du vil, Lukas. Du er vanvittig. Helt vanvittig. Nå, der er ikke så meget at gøre der. Vi var omringet, og ja. Men ellers, nice forsøg med Carrie, Lukas. Well, det blev altså det for den her Fortnite-video. Jeg tænkte, det kunne være meget sjovt i hvert fald nu. Det var faktisk okay sjovt at spille. Vi prøvede ihærdigt, og begge to. Lukas prøvede i hvert fald ihærdigt, og Carrie en fucking stor noob som mig. Så det var faktisk meget spændende. Jeg har det i hvert fald sådan, det kunne være meget sjovt at måske lave lidt mere af det her, fordi jeg ved, der er sindssygt mange af jer, der
har efterspurgt at se det her faktisk på alle mine andre videoer, så nu har I det endelig. Og hvis I nyder at se videoen mere end nogen anden, mere end mig, så må I endelig gerne gå ned og smide et like på den. Jeg vil faktisk sige, at hvis vi rammer 200 likes på den her video her, så laver vi altså en part 2, Maja Lucas, hvor vi igen prøver at se, om vi kan gøre det bare en lille bit smule bedre. Igen vil jeg bare lige sige et kæmpe stort tak til min lillebror Lucas for, at han gad at være med i videoen her. Det er pisse fedt, at han vil spille sin tid på at carry en noob som mig. Han gjorde sit bedste, han var basically 1v2 hele tiden, fordi ja, han solo, det var næsten bare solo duo queue fra hans side af. Så oh well, så er det i hvert fald, hvis jeg har lyst til at tjekke hans kanal ud, som sagt, link ned i beskrivelsen, han laver faktisk sin egen fed Fortnite montages, highlights osv. Så det er i hvert fald, jeg kan anbefale at gå ned og tage et kig på det, hvis I kunne tænke at se bare lidt bedre Fortnite clips end den her video var i dag. Så som sagt, 200 likes på den her video, og vi laver altså en part 2. Men udover det, så er der gerne at sige en tusind tak, fordi at I smed alle sammen, hvis en ny video, måske kan gå ned og smid et like på den. Husk, jeg har en main kanal også, som der også er link til nede i beskrivelsen. Der kan I også gå ind og subscribe og tjekke min video ud. Hvis I har lyst til at se mere igen, glem ikke at trykke på subscribe-knappen. Det kunne være mega fedt, hvis vi kunne begynde at få bygget lidt noget større op på den her second channel, jeg har haft i så lang tid, og aldrig rigtig gjort noget specielt ved. Men igen, tusind tak, fordi at I smed alle sammen. Og vi ses.